Only the film back to the party. Så kan vi filme hinanden. Det er kun nu. Og nu skal der filmes helt. Du skal filme mig selv. Jeg var væk. Det er nummer, jeg tror det er nummer 5, vi er i gang med. Det der er mest mærkeligt, det er, at det er morgen. Am Bjarne, der er der aftenparty. Eller... Det er... Sammen. Ikke for den sammen. Ja, men det er... Der er virkelig langt kød op. Ja, jeg har længe siddet og skulet efter en kop kaffe. Ja, men jeg gider ikke at stå så længe i kø. Ja, jeg filmer det. Jeg skal have et billede af det. Jeg sidder lige og griner. Hej. Og det er det gode. Hallo, kæmpe afterskiften herovre. Og så tager man flot Særligt fordi det var lige foran dit eget ansigt. Jeg får altid hemsvärda. Så det blev ikke Er det ikke lidt folk kan til fælde? Agenda. Ja, det er det faktisk det, man får gennem det ud. Hey, hey. Say cheese. Men bladrer lidt, Kirsten. Jeg skal bare komme over på blader. Jeg var på kursus med Lars Slingert på et tidspunkt, ikke? I præsentationsteknik. Han var straks. Ja. Og han er simpelthen så hyggelig morsom. Det er meget, meget. Det gik godt da. Og så skulle vi lave sådan noget med, at vi skulle lære at bruge stemmer rigtigt. Så vi skulle ud, det var på Hindsgavl Slot over i Middelfart. Så vi så ude i haven der. Og så Lars han også lidt ondt.